Hjertelig velkommen til Image-strategien. Sådan får du dine billeder til at sælge flere af dine ydelser og produkter. I videoen her, der får du opskriften til, hvordan du kan opbygge tillid og relation med dine drømmekunder online, så de får lyst til at investere i dine ydelser og produkter. Også selvom du ikke er til stede. For det er det, der er det magiske ved billeder og video, og det her med at møde kunderne online, altså din online markedsføring. Der kan du nemlig møde kunderne, du kan opbygge tillid, de kan lære dig at kende, de kan forstå kvaliteten af det, du tilbyder, og forskellen og værdien af det, du tilbyder også, gennem dine billeder og videoer. Og det er det, jeg hjælper dig med i Image-strategien, fordi det er jo selvfølgelig vigtigt, at dine billeder og videoer, de giver den opfattelse, som drømmekunderne skal have, altså en god opfattelse, en positiv opfattelse af dig. Fordi hvis de får den modsatte opfattelse, så ender det med, at der ikke kommer så mange kunder, fordi du ikke får vist, hvem du er og hvad du kan. Så det er det, Image-strategien handler om, og det er det, jeg hjælper dig med i videoen her. Det er, hvordan du får givet denne her gode opfattelse, det her gode førstehåndsindtryk, får vist, hvem du er, og fortalt din historie og værdier med billeder. Det er det, du får i videoen her. Så får du også svaret på 3 ting, der afgør, om dine billeder de hjælper dig med at sælge, eller gør det modsatte. Og der er vi igen henne i forhold til den her opfattelse. Hvis dine billeder de ikke viser kvaliteten af det, du tilbyder, eller kvaliteten af din faglighed, så forstår folk ikke, at du er dygtig. Så derfor er det vigtigt, at dine billeder de opfylder 3 bestemte ting, og det er det, jeg også vil vise dig her i videoen, så du præcis ved, hvad du skal gå efter, når du laver dine billeder og videoer. Og så får du bygget dit image-checklisten, som giver dig overblikket over, hvad det er, der skal til, for at dine billeder og video simpelthen sælger for dig, når du møder dine kunder online. Og det er det, jeg glæder mig rigtig meget til at dele med dig i videoen her. Videoen og image-strategien, den er til dig, der er selvstændig og møder drømmekunderne online på f.eks. sociale medier, hjemmeside eller e-mails. Det er til dig, som mangler billeder, der viser, hvem du er, hvad du kan, og som hjælper dig med at sælge dine ydelser og produkter. Og så er det til dig, der gerne vil opbygge tillid og relation med dine drømmekunder online, så de får lyst til at investere i det, du tilbyder, også selvom du ikke er fysisk til stede. Og så er det til dig, som gerne vil bygge en visuel identitet på tværs af din platform online, med naturlige, flotte og autentiske billeder, der giver flere betalende kunder. Til dig, der ikke har mødt mig før, så vil jeg kort fortælle, at mit navn det er Karina Frausing-Bennedsen. Jeg er uddannet lærer og fotograf, og jeg hjælper dig, der er selvstændig med at bygge en autentisk visuel identitet med billeder og videoer, der giver drømmekunderne lyst til at købe det, du tilbyder. Og så har jeg siden 2004 arbejdet med formidling og undervisning, og i 2018 der sagde jeg mit job op og blev selvstændig fotograf og underviser. Jeg har 1650 timers billede- og videoproduktion bag mig, og jeg har undervist plus 5650 kursister online. Nu er vi nået til det spændende, nemlig de 3 ting, der afgør, om dine billeder og egentlig også videoer, de sælger for dig, altså hjælper dig med at sælge, eller de gør det modsatte. Dine billeder, de skal opbygge tillid, de skal opbygge genkendelighed, og de skal opbygge relation. Og det betyder, at dine billeder, de skal være naturlige, de skal være autentiske, ægte, de skal vise din faglighed, kvaliteten af det, du tilbyder, og det er en af de vigtige ting, fordi salg det handler om tillid og relation. Der er sikkert rigtig, rigtig mange ude på markedet, som tilbyder det, du tilbyder. Her er det helt vildt vigtigt, at folk de får en fornemmelse af dig, at de lærer dig at kende, de finder ud af, hvem du er, og at de ligesom køber ind på det. De får tillid til dig, og at de den vej igennem vælger dig frem for de andre. Så det er det, dine billeder de skal kunne. Selvfølgelig kan billederne ikke gøre det helt for sig selv. Der er også noget i forhold til, hvordan du kommunikerer, hvad du hjælper dem med, måske af tips og tricks, inspiration osv. Det er også en del af det. Men billederne, de fortæller mere end 1000 ord på et øjeblik, og det er derfor, de betyder så meget i forhold til, at kunderne de får en meget hurtig fornemmelse og opfattelse af dig. Og hvis de ikke viser, at du er seriøs omkring det, du laver, at du er dygtig til det, du laver, jamen så forstår de ikke, at du er det, og så får de slet ikke lyst til at gå videre og læse din tekst for eksempel. Eller
se din video, eller se dit fantastiske tilbud, eller tilmelde sig din freebie osv. Så derfor er det rigtig vigtigt, at dine billeder og også video, de hjælper med at opbygge den her tillid, genkendelighed og relation. Og så skal de få drømmekunderne til at stoppe op. De skal fange opmærksomheden. Når de scroller ned gennem newsfeedet, så skal dine billeder være med til, at de stopper op. Du har et øjeblik til at få dem til at stoppe op og gå videre i dit content. Altså gå ind og læse mere om det, eller trykke på linket osv. Og derfor er det, dine billeder også skal. De skal fange deres opmærksomhed. Man kalder det den visuelle hook. Den skal være der, sådan så de stopper op og lærer dig at kende. Og så skal de vække følelser. Og de skal skabe sådan lyst og behov til at få fat i det, du tilbyder. Og nu skal jeg nok give dig nogle eksempler på det, for det kan godt virke sådan lidt fluffy og ukonkret. Hvordan gør man så det? For at gøre det her mere konkret, så har jeg taget et undgå det her eksempel med. Jeg ser nemlig rigtig ofte, at mange de egentlig ikke bruger et billede af sig selv som profilbillede på de sociale medier. Og det er faktisk et stort problem, eller i hvert fald hvis du gerne vil opbygge tillid og relation med dine drømmekunder. Fordi folk de er på de sociale medier for at være sociale. De er på sociale medier for at møde mennesker. Hvis man ikke bruger et profilbillede af sig selv med sit ansigt, så skaber man en distance. Jeg ser tit eller mange, der har logo på i stedet for, eller får lavet sådan nogle tegninger, som ligner dem og sådan noget. Og alt det er med til at skabe en distance. Så jeg vil varmt anbefale dig, hvis du ikke gør det, så sørg for at få lavet et billede af dig selv med dit ansigt, hvor du kigger ud, og hvor du ser naturlig og glad og godt tilpas ud. Og derfor har jeg lige taget det eksempel for at vise dig, at hvis du bruger profilbilleder, eller når du skal lave dit profilbillede, så er det vigtigt, at det billede også viser en seriøsitet, en faglighed, samtidig med, at det er naturligt. Hvis du tager sådan et billede her, så viser det, at det er lidt hurtigt lavet, lidt rodet og tjusket måske endda. Man kan ikke rigtig se ansigtet, der er ikke rigtig gjort noget ved redigering, det er meget mørkt. Så det giver ikke den der opfattelse af, at wow, her er styr på det, her er ro på, her er overskud, her er der noget dygtighed, noget kvalitet osv. Det er det, dit billede fortæller, hvis man bruger sådan et billede her. Så derfor vil jeg anbefale dig at sørge for at lave et billede, hvor du har lavet nogle overvejelser i forhold til at tage billedet. Tænk på, hvad tøj du tager på. Tænk på, om lyset hjælper dig med at fremhæve det vigtige i billedet. Det vil jeg anbefale dig, at du tænker over. Fordi at det betyder noget i forhold til den opfattelse, folk de får, når de ser dig på billeder. Det afgøres den opfattelse, de får af den faglighed, du har, og den kvalitet, du tilbyder. Hvis du nu sidder og tænker, jamen, hvordan gør man så det, og skal jeg ud og bestille en fotograf og betale en masse penge for at få taget de her billeder, så har jeg en rigtig vigtig pointe til dig. Selv det dyreste kamera, det kan ikke tage flotte billeder, hvis personen, der står bag kameraet og trykker på knappen, ikke mestrer den ikke-tekniske del af fotografiet. Og det er det, jeg kalder for de 7 fotonøgler. Det er sådan, at der er nogle ting omkring et billede, som er fuldstændig afgørende for, at det bliver godt. Og det handler ikke om, hvilket kamera du har, eller hvilket udstyr du har. Det hjælper dig med i et lille minikursus, hvis du har brug for det. Der får du de 7 fotonøgler og metoden til selv at tage naturlige og flotte billeder, der giver flere kunder. Grunden til, at jeg lige nævner det er, at det må ikke være det, der afholder dig fra at komme ud online og møde dine kunder og opbygge den her tillid og relation. Derfor har jeg lavet det her lille minikursus, så du nemt kan komme videre. For at gøre det mere konkret, så har jeg taget et eksempel med til dig på, hvad jeg vil anbefale dig, at du arbejder videre med, og hvad du gør for at opbygge tillid og relation gennem dine billeder. Vis, hvem du er. Vis både dig selv som person, men også vis, hvad du står for. Hvad er dine værdier? Og her vil jeg give dig et eksempel på noget, jeg selv har gjort på min sociale platform, for at vise en værdi, jeg står for. Her viser jeg med billederne, at hver gang jeg sælger online-kurser, og det er jo ikke hver gang, at kursisterne snakker med mig. De møder mig online, de køber kurset online, og så hopper de på online. Det vil sige, at jeg ikke rigtig er inde over sådan en til en, når det er, at der sker de her salg. Der kommer en mail ind i min mailbox, der står, at nu der er en, der har købt mit kursus, og når jeg så får den mail, så skriver jeg navnet ned, og så hænger jeg den op på min opslagstavle. Grunden til at gøre det er, fordi hver gang jeg får sådan en mail om et salg, så tænker jeg ikke, at det bare er et salg. Jeg tænker, at det er et menneske, der sidder derude med drømme og ønsker for sin virksomhed, som jeg kan hjælpe, og det gør mig helt vildt glad. Og det var noget af det, jeg lavede nogle opslag om, for at vise, at det ikke bare handler om at sælge, men det faktisk også handler om at hjælpe. Så vil jeg også anbefale dig, at du giver dem en grund til at følge dig. Det kan for eksempel være, lige nu har du videoen her, som du sidder og kigger. Her hjælper jeg dig med noget, som forhåbentlig gør, at du får tillid til, at jeg ved, hvad jeg snakker om.
Jeg har også lavet for eksempel nogle små videoer, som man kan gå direkte til gennem mine sociale platforme og mine e-mails, fordi blandt andet omkring, hvordan det kan blive bedre og rarere og nemmere at stå foran et kamera. Fordi jeg oplever rigtig, rigtig mange, de kan have den der følelse med, at de synes ikke, det er rart, de synes, det er ubehageligt, og at de undgår at bruge sig selv på de sociale medier, fordi de ikke synes, det er rart at stå foran det her kamera. Det er en helt naturlig følelse, og jeg kender den godt, for jeg har selv været der. Men jeg har lært nogle teknikker og nogle redskaber til at sidde foran kameraet, som gør, at det bliver meget nemmere, og jo flere gange man prøver det, jo nemmere bliver det. Og det er sådan noget, jeg deler ud af i en video, sådan så at folk de kan få lavet nogle billeder af sig selv, og at de kan møde op online, fordi det bare betyder så meget i forhold til, at potentielle kunder, drømmekunderne, de lærer en at kende. Det kan også være tips og tricks. Med det her billede, der vil jeg inspirere til, hvordan, hvis man nu ikke synes, det var så rart at stå foran kameraet, jamen hvordan kunne man så vise, at man er der, uden at man lige føler, at man skal have sit ansigt på. Det kunne også være, hvis man er ved at pakke, hvis man er en webshop, man er ved at pakke, eller hvis man er en frisør, man er ved at klippe, eller hvis man er behandler, at man er ved at give noget massage, eller bruger sine fingre i forbindelse med en behandling. At man så tager billeder af det, det kan for mange være nemmere at komme ud på den måde, hvor man ligesom kan fornemme, at der er et menneske bag virksomheden, uden at det her ansigt skal på hele tiden. Så det var en måde at inspirere på. Og det jeg vil anbefale dig, det er at tænke i, hvad er det dine værdier er? Hvad er det for nogle historier og fortællinger, du kan fortælle om dine værdier? Og så det her med, jamen, hvad er det for noget værdi, du kan give? Kan du gøre en lille bitte forskel? Hjælp dem en lille bitte smule, sådan så de ligesom får lyst til at følge dig og lytte til det, du siger, fordi de får en fornemmelse af, at du faktisk ved noget om det, du laver. Og det sidste er jo så selvfølgelig, at du også skal vise, hvad du sælger. Fortæl dem, hvad er det, du hjælper med. Det kan være et billede som det her for eksempel, hvor du sidder og er i gang med at hjælpe en kunde, en kursist eller en klient. Her er det et billede af, hvor jeg sidder og har en-til-en sparring med en online, hvor jeg hjælper personen med at få taget de her billeder og få løst de udfordringer, den person står med i forhold til selv at tage billeder, der hjælper med at sælge. Det kunne også være et billede af et online-kursus, hvis man har det. Det kunne også være et billede af et fysisk produkt. Vis det, og så i din tekst beskriv, hvad er det, du hjælper med, hvilken forskel kan det gøre, osv. På den måde, så kombinerer du ikke bare salget, men folk får også en kendskab til dig ved også at arbejde med de her to områder over. Så det vil jeg varmt anbefale dig, hvis du er klar til at skal ud og opbygge noget tillid og relation gennem dine sociale medier, så brug nogle billeder, der viser det, og hvor du fortæller, hvad det er, du kan hjælpe med, hvem du er, og også viser din faglighed, eller det du kan, eller inspirerer, så folk får lyst til at købe det, du tilbyder. Her vil jeg vise dig, hvordan du kan arbejde med din visuelle hook, fordi der var jo 3 ting, du skulle gøre. Det ene var det her med at bygge tillid og relation, som vi har snakket om nu. Det næste var det her med at sørge for, at dine billeder har den her visuelle hook. Det vil sige, den her hook, der gør, at folk de får stoppet op, fordi det på en eller anden måde fanger deres opmærksomhed, vækker en følelse, eller at de ligesom tænker, okay, hende her, hun ser, eller ham her ser flink ud, det vil jeg gerne lige læse lidt mere om. Det er din visuelle hook, det er den, der skal få folk til at stoppe op, når de scroller ned gennem newsfeedet. Det går nemlig rigtig stærkt, og du har ikke så lang tid til at fange opmærksomhed. Hvis du kigger på de her 2 billeder her, så forestil dig, hvis du er en virksomhed, der arbejder med biodiversitet, som gerne vil vise det smukke ved, for eksempel at lade græsset gro. Hvis man ligesom skal overvise folk om, hvorfor det er vigtigt, så er det jo vigtigt, at man også forstår skønheden ved biodiversiteten. Hvis man så bruger sådan et billede her i en grøftekant, hvor man faktisk ikke rigtig kan se, hvad det er, de gerne vil fortælle, så forstår folk ikke helt budskabet. Hvis du i stedet for går tæt på og viser alle de smukke ting, der er, hvis det er, man lader tingene vokse, så fanger folk bedre budskabet. Det er det, jeg vil anbefale dig at være opmærksom på. Det her med den visuelle hook. Sørg for at gå tæt på, så man præcis kan se, hvad det er, du gerne vil fortælle. Hvad er det vigtigste i billedet, så du tydeligt får fortalt, hvad dit budskab er. Her har jeg taget eksemplet med, som vi har set før, i forhold til det her med at bygge tillid og relation. Men det betyder faktisk også noget i forhold til den visuelle hook. Hvis du bruger billeder af dig selv, så sørg for, at det vigtigste det er lyst op. Sørg for, at man kan se dit ansigt. Undgå de her billeder, fordi det er altså ikke med til at fange folks opmærksomhed. Sørg for, at man tydeligt kan se, altså, hvad det er, der er på billedet. Sørg for, at der er et godt udtryk og så videre i dine billeder, så at man får lyst til at stoppe op og lære den her person lidt mere at kende.
Den tredje ting, dine billeder de skal kunne, det er, at de skal skabe en lyst eller et behov for at få fat i det. Her vil jeg give dig et eksempel på et billede her med kagen her. Jeg tog for en virksomhed, der hedder Cakeaway by Mums. De solgte deres kager online, og derfor var det rigtig vigtigt, at de her billeder de viste, at kagerne de var lækre og havde en god smag. Det, der skete, da de her billeder kom ud på sociale medier, var, at der kom kommentarer som virkelig nogle kager, jeg får lyst til at spise. Hvor finder jeg opskriften? Disse kager bliver jeg nødt til at smage. Og det er det, der er hele pointen med dine billeder. Man kunne beskrive lange tekster omkring smagen på den her kage, men det vil bare være rigtig, rigtig svært at få forklaret på ren tekst. Her betyder billederne rigtig, rigtig meget, og det er vigtigt, at du gør noget ud af dem, at du er opmærksom på, hvad det er, dine billeder fortæller. Havde man været tjusket omkring sådan en kage, så den faktisk ikke så særlig indbydende ud, jamen så vil den jo ikke sælge, fordi så vil folk ikke have lyst til at spise den. Så dine billeder, det betyder rigtig, rigtig meget i forhold til det her med at skabe lyst og behov, og være opmærksom på det. Undgå at bruge billeder, der viser noget andet, end det du gerne vil vise. Hvis du sælger mad, eller du er en restaurant eller en café, så sørg for, at din mad for eksempel ser lækker og indbydende ud, at man får lyst til at spise det. Og det kan være i mange forskellige sammenhænge. Det kan også være, at de får lyst til at komme og få din behandling, fordi at det ser rart ud, det ser trygt ud. Der er skabt nogle stemningsbilleder, som viser, at her er det hyggeligt og rart at være. Så det er ikke kun mad, det her handler om. Det handler også om, at man får en dejlig følelse indeni. Udover at dine billeder, de skal hjælpe med at skabe lyst og behov hos dine drømmekunder til at, ligesom at få fat i det, du tilbyder, så skal de også vække en følelse, og det skal fortælle nogle historier. Her vil jeg vise nogle eksempler fra Odense Zoo. Jeg var ude at tage billeder, og mit mål med det var ikke kun at vise billederne af dyrene, fordi det at tage i zoo, det handler om meget mere end bare at se på dyr. Jeg vil gerne vække nogle følelser, en drøm, nogle tanker omkring en hyggelig dag med familien også. Fordi det er også en stor del af det, at man som børnefamilie for eksempel tager i zoologisk have. Det er ikke kun at gå og se på dyrene, det er også at have en hyggelig dag med sine børn. Og for at have en hyggelig dag med sine børn, så er det også vigtigt, at der er rum til dem. At der er plads til at lege, og der er plads til at hygge sig, og måske spise en medbragt madpakke osv. Så det jeg gjorde, det var, at jeg tog billeder af stemninger. Jeg viste, at der var mennesker i parken. Jeg viste, at der var tid til at få en krammer midt i det hele. Der er plads til, at børn de kan lege og hoppe og springe. De skal ikke bare stå stille og opføre sig ordentligt. Der er plads til, at de også kan udfolde sig, og man kan få en hyggelig dag. Der er plads til, at man kan sidde og slappe af og måske spise en madpakke. Man kan komme rundt på safari og opleve noget, og måske som voksen kunne det være rart lige at sidde og nyde en kop kaffe, mens ungerne de kigger i toget der, eller mens man går rundt i haven. Så der er vist, at der er noget hygge og plads til at hygge sig, og det handler ikke kun om de her dyr. Selvfølgelig skal de også være med, og det er de også, men for mig var det vigtigt at fortælle flere historier end bare om dyrene. Og det er også det, jeg vil anbefale dig i dine billeder, uanset hvad det er, du hjælper med, eller hvad det er, du sælger. Så fortæl nogle historier med dine billeder. Vis det, hvad det er, at man får ud af det. Få folk, giv dem lyst til at komme. Giv dem lyst til at få din behandling. Giv dem lyst til at købe dit produkt, fordi den gør et eller andet i forhold til en følelse, som de godt vil have opfyldt. Eller en drøm, eller en oplevelse. Så skab det her lyst og behov for det. Det er jeg helt klart vil anbefale dig med dine billeder. Hvis vi kort skal lave en opsamling på det, vi har snakket om her, så handler det om, at for at du får dine billeder til at give flere kunder, kursister, klienter eller bookinger, så handler det om at få bygget en autentisk visuel identitet. Og det gør du med billeder, der både består af stemningsbilleder, der består af billeder af personer, der består af billeder af det, du sælger, dine produkter, dine ydelser, dine kurser, eller hvad det er, du sælger. Brug hele paletten af de her billeder, og så sørg for, at dine billeder, de skaber den her genkendelighed. Jeg vil helt kort nu i næste slide ridse op de 3 ting, du kan gøre for at bygge den her visuelle identitet. Den er så vigtig, fordi det er den, der gør, at folk de husker dig. Det er den, der gør, at folk de kan genkende dig. Og det er den, der gør, at de får tillid til at købe det, du tilbyder. Sådan bygger du dit image op. Sådan bygger du en visuel identitet med billeder og videoer. Først så skal du have lagt en plan for dit image og din visuelle identitet, som opbygger tillid til din idealkunde. Og sidder du i tvivl om det, det er 2 ting, man faktisk skal gøre her. Man skal både finde ud af, hvad ens fortælling er, men man skal også finde ud af, hvordan ens billedstil skal være. Sidder du i tvivl om, hvordan du helt konkret skal gøre det, så hjælper jeg dig. Her vil jeg give dig et eksempel på Nadia Arnsted, som har været i mit sparringsforløb.
Den største oplevelse, hun havde, det var, da hun fik sat ord på hendes billedstil. Det er et område, rigtig mange bøvler med, og det kan være ret svært selv. Det kan føles meget fluffigt. Og hun havde slet ikke forventet, at det blev så konkret. Og det gjorde jo, at hun hurtigt nu kunne komme videre med hendes billeder, fordi hun havde en klar strategi og en klar plan for, hvordan var det, hendes billeder de skulle være. Så skal du bruge billeder og video, hvis du er ude i det også, der naturligt viser, hvem du er, hvad du kan, og kvaliteten af dine ydelser og produkter, så de får tillid til at købe det, du tilbyder. Og her er det der, du skal gå ind og tage billeder, og det kan man godt selv gøre. Man behøver ikke skal ud og hyre fotografer til at gøre det. Du kan sagtens selv lære det på en meget enkel og nem måde. Camilla, som var med i mit sparringsforløb også, hun synes, det var vildt svært at få taget hendes billeder, og det hjalp jeg hende med. Og nu kunne hun tage nogle billeder efterfølgende, der rent faktisk så fornuftige ud. Hun kunne vise stemninger af hendes virksomhed, og hun vidste, hvor hun skulle tage hendes billeder. Blandt andet så tog vi en runde rundt i hendes, der hvor hun nu tog billeder, for at finde et sted, hvor der var godt lys. Så den måde, jeg hjalp hende på, det var helt konkret, hvordan gør du? Og hun fik løst de udfordringer, hun oplevede, hver gang hun skulle tage hendes billeder, så hun kunne spare tid. Og så handler det om at være synlig, og møde dine idealkunder flere gange i ugen på de her sociale medier. Så de husker dig, og de får tillid til dig, og de lærer dig at kende. Og de selvfølgelig i sidste ende så også bliver til kunder. Det her område, det er her, hvor der er rigtig mange, der ligesom mister pusten, fordi at det kan være meget omstændigt og krævende, det her med at være på online hele tiden. Til det, der har jeg også en løsning, som jeg hjalp psykolog Rikke Papsø med. Efter at hun havde fået strategien eller metoden til ligesom at få sat sine sociale medier på autopilot, så sparede hun 130 timer om året på hendes sociale medier. Hun blev meget hurtigt stille på de sociale medier, fordi hun ikke følte, hun havde tid til hele tiden at lave noget indhold. Men ved at bruge den her strategi, der sparede hun simpelthen så mange timer i løbet af et år. Hun brugte cirka en halv time om dagen i hverdagene på sine sociale medier. Lægger man dem sammen, så var det 130 timer, hun kunne spare i løbet af et år, ved at få det meget mere automatiseret, så hun ikke hele tiden skulle lave indhold og content til sine sociale medier. Og så den sidste ting, du skal huske, det er, at dine billeder ikke gør arbejdet selv. Der skal være en rød tråd mellem dine billeder, det du siger, og det du gør, og det du skriver. Det nytter ikke noget, at man viser, at man har nogle billeder, der viser, at man er dygtig, hvis man så ikke er dygtig til det, man laver. Så kommer der en mismatch. Det nytter heller ikke noget, at man signalerer, at man giver en god kundeservice, hvis det så ikke er det, man gør. Så sørg for, at der er en rød tråd, at dine billeder og alt det, du siger og gør, det hænger sammen. Fordi ellers så kommer der meget hurtigt mistillid ind i det her, og det gør, at kunderne ikke vælger at købe. Jeg vil nu varmt anbefale dig at downloade det, byg dit image-checklisten, der hjælper dig med de her 3 trin, hvor du lige har overblikket over, hvad er det, der skal til for at bygge denne her identitet med billeder, så du kan møde dine drømmekunder online på en god måde, altså en måde, der viser, hvem du er og hvad du kan, og som så også giver dem tillid og lyst til at købe det, du tilbyder. Er du i tvivl om noget? Har du brug for hjælp til at komme videre? Er du med på, at det giver god mening at arbejde med dine billeder? Er du klar til at bygge det her image, men ved du ikke helt, hvordan du skal gribe det an? Er du i tvivl om, hvordan du skal gøre helt konkret, og sidder du med nogle frustrationer, så er du altid velkommen til at kigge på linksene lige under videoen her. Her hjælper jeg dig videre både med online kurser og også med en-til-en sparring. Og så er du også altid velkommen til at booke en gratis afklarende strategisamtale. Det er fuldstændig uforpligtende. Det er meget vigtigt for mig at sige. Vi tager en snak om, hvad er det, dine udfordringer er, og så kommer jeg mit bud på, hvordan jeg kan hjælpe dig videre. Og mit bud, det er med udgangspunkt i dine ønsker og dine behov, men også i dit budget. Så vi kigger på, hvordan kan jeg bedst muligt hjælpe dig inden for det budget, du har lige nu, og så tager du selv beslutningen efterfølgende, om du ønsker min hjælp. Jeg ønsker dig alt muligt held og lykke med det. Vi ses.